Her har vi en rigtig fin Bosch tørretumbler, som passer super godt til den mellemstore familie, eller til dem, som sætter store krav til rigtig fin behandling af tøjet, og selvfølgelig også et lavt energiniveau, da den har verdens bedste energiklasser, der hedder A++++. Og teksten heroppe på displayet, det hjælper selvfølgelig med en let betjening. Du har en stor lugeåbning hernede. Du har også mulighed for at sætte afløb til maskinen. Og så har du selvfølgelig også det, man kalder for en selvrensende kondensator. Og det betyder egentlig ingen forringelse af tørring, og der er altid et lavt energiforbrug. Her kan vi se, inde i tromlen, der har vi det, som vi kalder for en skånetromle, der simpelthen er medbringer med i soft design, som sørger for, at maskinen giver en rigtig blid behandling af tøjet. Du har belysning i tromlene, så aldrig glemmer en sok eller noget derinde. Du har elektronisk fugtkontrol, som betyder, at maskinen simpelthen stopper, når tøjet er så tørt, som du har bedt den om. Det kan den selv mærke faktisk, og det giver en blid behandling. Som sagt har maskinen den verdensbedste energiklasse, der var A++++. Du har kondenseringsevne A, og det betyder faktisk, at maskinen giver meget, meget effektiv tørring, og der kommer meget, meget lidt fugt i rummet, så den er super ideel til de små badeværelser. Du har mere end i alt 10 tørreprogrammer ved flere forskellige tørrhedsgrader. Så har du sådan noget som et almindeligt bomuldsprogram heroppe, og det er simpelthen til en almindelig fuld tørring på 8 kg. Det er sådan til den daglige tørring, kan man sige. Du har også noget som Strilet og Mix, og det er programmer, hvor du højst køber 3 kg. Du har også noget som Memory 1 og 2, og det er simpelthen til at lave dine egne favoritprogrammer. Så er du smart, så bruger du de programmer, indstiller på Memory 1 og 2, som du bruger mest. Så har du også specialprogrammerne, og specialprogrammer, det er egentlig sådan noget som f.eks. Ulfinish, som sidder lige hernede, og det er simpelthen til sådan nogle som større artikler. De bliver mere fyldige, men ikke tørre. Så er der også noget, som passer til puder og dyner, der sidder herovre på, og det er simpelthen til at tørre større artikler, super effektivt, sådan noget som tæpper og sengeledende f.eks. Maskinen overholder standardmålene, den er så godt nok 64 dyb, og det er selvfølgelig på grund af lågen også. Men tjek selvfølgelig, at målene passer perfekt hjemme hos dig. Ellers passer maskinen super godt til de familier, der har større mængder forskellige tøj. Skånetromlen sørger for at passe på dit tøj de næste mange, mange år. Har du nogle spørgsmål eller noget, så er du meget velkommen til at kontakte os.